Der er faktisk masser af muligheder. Altså, man kan både komme på forlag, og man kan blive sådan butikschef i en boghandler, eller man kan få sin egen, eller ja, der er faktisk rimelig mange muligheder, altså når man først er færdig uddannet, ikke? Der er også mange andre forskellige steder, hvor de trykker en masse forskellige ting, man kan komme ind. Og ellers selvfølgelig forskellige lederuddannelser, hvor man kan komme ind også. Så det, altså, det afhænger meget af en selv, hvad man gerne vil. Planen indtil videre er, at jeg regner med at fortsætte med at studere noget kommunikation, når jeg er færdig, for ligesom at bygge videre på den. Om jeg så vil fortsætte i en boghandel, eller måske eventuelt søge ind på et forlag, det har jeg altså ikke helt besluttet mig for endnu. Du kan også gå og blive sælger, køre rundt og sælge forskellige ting til boghandlerkæden osv. Jeg kunne godt tænke mig at eje min egen boghandel. Det er selvfølgelig det sjoveste at sidde på toppen i en boghandler side og hive i trådene og få en butik til at løbe rundt. Som er det største mål inden for boghandlerfaget, efter min mening. Det bliver indkøber hos de forskellige kæder. Kom ud hos de forskellige distributører også, hvis man udmærker sig inden for et af de specielle produkter. Gør det. Du kan kun blive positivt overrasket ved at gøre det. Og der er ikke, det er ikke så nørdet, som man går og tror. Det vil jeg gerne understrege endnu en gang, at vi er et hyggeligt folkefærd, og vi har det godt med hinanden, og vi kan godt give gas samtidig.